vi tester aktiv i lumbalkolumne. Så hvis du vil flektere og bøje fremover ned mod gulvet. Værsgo, ja. Og kom op igen. Og så ekstendere, så du svejer lidt, ja. Og så kom tilbage til neutral. Og så glid ned mod venstre side, så du tager hånden ned mod venstre, ja. Og kom op. Og glid ned mod højre side. Og kom op. Og så roter, så hvis du ligesom folder hænderne foran brystet, så du krydser armene, ja. Og roterer fint. Og til den anden side. Ja. Og en gang til den første side. Ja, tak. Og så stopper vi. Okay. Så må du gerne lige flektere benene og putte fodsålerne i briksen. Ja. Og så lave en mavebøjning, så du kommer op. Ja. Og bare kom tilbage. Og så laver du, og den kan du lave i flere variationer. Vil du gøre det? Ja. Og med hænderne foldet ind foran brystet. Aktiv undersøgelse af lumbalkolumne. Og så passiv, hvis du sidder med fødderne i gulvet. Ja, det er fint. Og sørg for, at bækkenet ikke bevæger sig i bevægelsen. Og så kom ned på fremadliggende på maven. Eller skal vi skifte? Nej. Og så løft armene ned langs siden. Og så løfter du op, så du kommer op i en ekstension. Ja. Og den kan også laves med hænderne her foran med panden for eksempel. Ja. Og behold bækkenet. Okay. Men måske du kan have begge hænder knyttet. Ja. Men helst behold bækkenet i... hvis du kan beholde bækkenet nede. Ja. Lateral fleksion. Så jeg sætter mig ved siden af. Vi har fødderne i gulvet. Og så beder jeg dig om at slappe af og bare følge med mig. En god lateral fleksion. Til begge sider, måske vil jeg sætte Og så kom op og læg på briksen med og kom op i sådan en sidelæns. Altså det er selvfølgelig overhovedet heller ikke alle patienter, der vil kunne det her. Men du kommer op i en sidelæns planke. Ja, og bare kom ned igen. Og så lige liggende der, sådan passiv, så du kommer, så vi ser fleksionen af lumbalkolumne der. Vi ser den selvfølgelig bilateralt til begge sider. Og så er der den her, hvis vi havde en briks, der kunne rotere, så kunne vi også se rotationen på den måde, eller det er faktisk også, en lateral fleksion. Vi kan se passivt, hvis du nu kunne ligge op, og vi kunne dreje briksen på hjul, eller lægge dig ud over en stol med hjul på. Og så hvis du kommer op og sidder igen, meget op og ned her. Og så igen har man benene i gulvet, og jeg ligesom fikserer dine ben med mittenben. Og så tager sådan der under. Og så laver jeg en rotation her med fikseret bækken. Og den vil jeg også lave til begge sider. Ja, og nu vil vi lave en fjeldningstest for at se om
ledene de bevæger sig, eller de er fastlåste. Så vi finder lige Crista Ellica. Og så det er 90. Jeg presser med min pisiformis, eller pisiform hedder det. Lige på, processus spinosus. Og den fjerde er fint. Og så bevæger jeg mig til den næste. Der er også fin fjeldning. Og så L3. Så fint. L2. Og der er lidt mere bevægelse, desto højere man kommer op. Og så L. Ja. Så det var fjeldning af, processus spinosus. Man kan også fjelde på processus transversus. Og jeg finder igen L5. Og jeg sætter min pisiformis lidt skråt. Og processus transversus. Og så fjelder jeg på den. L3. L2. L1. Sådan. Og det gør man også på begge sider. Hvor var det også? Skal vi se. Ja, og så er det og så man kan også teste ved at presse forskyder processus spinosus for at se om der er fin bevægelighed. Og det gør man sådan fra siden af. Og det er fin bevægelighed. Hvis personer, der har ondt i lænden, de har tit sådan fastlåst led, og så det kan man tydeligt mærke. De er lidt mere stiv og ikke så eftergivende. Og det gør man på begge sider. Ja. Ja, vi starter med at tjekke for første motoriske stadie, og det er mobilitet. Og der faciliterer man området, og så giver kommando som flyt mig. Ja, og så pres. Sådan, det var første stadie. Anden motoriske stadie er stabilitet, og den local ledkæde. Det vil sige, og det er den, når man står, for det så har man forbindelse til gulv. Kommandoen er, at bliv der, jeg må ikke flytte dig. Og det er en blød tryk. Bliv der, jeg må ikke flytte dig. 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 Og der går man sådan rundt og presser fra forskellige sider.
Laver vi siderne, så du må gerne vende den på siden. Så er det lukket her, så har vi ulukket helt nederste region, så vi arbejder kun med lumper området. Den anden stadie er stabilitet. Det er som sagt lukket ledkæde. Og det er røde muskler, vi arbejder med. Og det er isometrisk stabilitet. Så det vil sige, at kommandoen vil være bliv der, jeg må ikke flytte dig. Og så for at lave større modstand, så bevæger jeg længere væk fra ledet. Og så giver jeg plads her. Bliv der, jeg må ikke flytte dig. Og jeg gør det samme her. Bliv der, jeg må ikke flytte dig. Sådan her. Og det gør man også bagfra, hvor jeg presser. Bliv der, jeg må ikke flytte dig. Sådan. Det næste stadie er dynamisk stabilitet. Det er, hvis jeg prøver at presse dig. Du skal langsomt give efter. Og så presser jeg. Presser. Sådan. Og så når du hele vejen med, så pres mod. Pres. Sådan. Pres. Og den første var ekscentrisk, og den sidste det er koncentrisk. Skal man gøre det også mod siden? Og det gør man også med siden, hvor jeg presser der til siden. Og langsomt giver efter. Sådan. Og så presser mod mig. Pres. Sådan. Og det gør man på begge sider. Ja, og her arbejder man med hvid og rød muskler. Den sidste, det er en skill. Det man kan måske tage den der rundt. Rullehop. Ja, det kunne være en skill. Ja, voilà. Slut.